Yeah.
You know,
Helt startet her i dag endnu, fordi at der er stadigvæk folk, der sover, og vi vil gerne gå ud og se, hvor grimme de egentlig er om morgenen. Vi er gået videre her, og vi finder Rikke. Rikke, hun er bager, og hun sover nu, fordi hun er stået tidligere på. Er ikke ret, Rikke? Ja. Godt, Rikke. Har du... hvor kunne du se, når jeg kunne blive kørt hen? Hvad fanden laver du? Det er lige godt, og derfor blev krydset fyret, og det gav plads til den nye direktør. Ja, hej. Jeg har sat mig ind til direktøren Søren Borgman. Du er den nye direktør. Der skete nemlig... Ja, det er okay. Der skete nemlig noget frygteligt i går. Hvad var det, der skete? Jamen, det var jo, at Kryso, som der var direktør før, han var jo lidt halvkorrupt, så det kunne vi ikke bruge til noget. Så han blev fyret, og så er jeg så blevet direktør, og det har jeg det rigtig fint med. Det var godt. Der skete noget forfærdeligt godt. Du blev fyret fra dit job. Ja. Hvordan gik det dog til? Det var fordi, at jeg blev beskyldt for at være korrupt. Du har jo ikke nogen penge nu. Nej, men så må man bare lave noget mere fusk. Næste gang, du skal lave fusk, gider du så ikke lige henvende dig til os? Ja. Så kan vi lige få det med. Tak skal du have. Okay. Allerede nu kan vi se, at Kryso er i gang med at lave fusk. Vi går over og spørger ham, hvad fanden han er i gang i. Kryso, hvad laver du? Jeg kan se, at du allerede er i gang med dit fusk. Nej, jeg er blevet ansat som gardner. Du er blevet gardner? Ja. Jeg så, at du stod og puttede bladet i munden. Kan det virkelig passe? Nej. Det er fordi, at på den her årsid, der skal de smage på en rigtig måde, så man kan se, om de er sunde. Ja, okay. Kryso, hvad har du nu gang i? Ikke noget. Nu er jeg blevet ansat som traktorchauffør. Du blev ansat som traktorchauffør? Okay, det gik da rimelig hurtigt. Du var meget god til at finde job sådan lige. Jamen, det er fordi, at jeg... Jeg skal tjene en masse penge. Jeppe har fået sin dom og er derfor tilbage. Jeg står her med chefredaktøren for vores avis, Brohest, og med vores kameramænd. I har lige været oppe på kommunekontoret, har jeg ret? Ja, det har du. Hvad er der gået løs derop? Ja, vores medarbejder har jo stjålet nogle kager i går ved aftenskaffen. Du står bare derovre og griner? Ja. Synes du, det er sjovt? Ja. Du ødelægger vores image. Nå. Ja. Gør han ikke det? Jo, det vil jeg sige, det gør han jo, men altså, det var godt, vi lige kunne få snakket lidt udenom. Der ikke var så meget straf for hende. Ja, jeg tænker på, hvad sker der med ham nu? Han fortsætter på redaktionen. Hun har fundet fragtfirmaet, som består af Pauli og Basse. Pauli og Basse, hvordan fandt I på at starte det her? Det var Mads, jeg vandt på det. Var det Mads? Ja. Nå, jamen, har I fået nogle opgaver og sådan noget? Ja, vi skal hente to personer på syd, og så skal vi køre til Aarhus for Mr. X. Okay, og hvad tjener I på sådan noget? Lige til det daglige brød. Okay. Er det et seriøst band, eller er det bare sådan for sjov? Det er meget seriøst. Meget. Og meget sjovt. Ja, det er også sjovt. Ja, jeg har hørt rygt om, at I er ved at udgive et album. Er det rigtigt? Ja, meget. Det er rigtigt. Det er meget rigtigt, ja. Og du er blevet beskyldt for at have tjusket rundt med morgenbrødet i morges, dengang du skulle dele ud til dem, der havde bestilt. Er det rigtigt nok, du gjorde sådan? Det er rigtigt nok, at jeg tabte nogen på gulvet, men jeg samlede dem op, og så gik jeg ned og fandt nogle nye. Okay, jeg har bare hørt noget andet, men det er ikke rigtigt så. Nej, det passer ikke. Nej, okay. Tak skal du have. Rikke Kjeldsen og Rikke, en af dine medarbejdere er blevet beskyldt for at tjuske rundt med morgenbrødet i morges. Har du hørt det? Ja, men nu var det jo lige sådan, at de to boller, som hun tabte ned på gulvet, det var ikke dem, hun solgte, for hun havde to boller med tilbage. Nå. Så er Liv Hervakken, og Liv, hun er blevet beskyldt for at have stjålet 300 kroner fra kassen ind i banken, og det har Liv så sagt, at det passer ikke, og det er bare rygter. Nu vil hun give sin egen historie. Det er fordi, at i går, der lånte jeg 300 i bankens kasse, og i dag, der er så lagt dem tilbage, og det er sådan noget, det ved konsulenten godt og sådan noget, så der er ikke noget, der føles ikke gået en masse rygter om alt muligt andet, fordi at jeg ikke gjort noget, som jeg ikke måtte. Ja, hvor nudisterne Basse og Hans har smidt tøjet, de har været vilde hele dagen, og
De har så haft en stor trang til at være nøgne. De har haft det gennem lang tid, men er først nu kommet af med deres følelser. Og det er altså ved at smide tøjet her på plænen og lade sig fotografere til avisen. Mærkelige ting på syd, og det skal lige ind, hvis jeg er ikke stolt af min kæreste. Søren, du lavede en lort på gulvet over på syd i går, er det ikke rigtigt? Nej, det passer ikke. Det er løgn. Det har jeg ellers hørt. Det kan jeg ikke... Han ville have 200 kroner for at lægge en lort på gulvet, og det gjorde han. Øj for helvede, Søren. Jeg gav ham 25 knaster for at skide, så stod en lort, og så lavede han sådan en lille lort, så han fik ikke rigtig noget. Søren, du er borgmester i byen. Hvad er det for et eksempel, du er? Jamen, det kan jeg ikke tage på mig. Stop. Tak, Søren. Søren, hvor er du væk, men det kan. Hvor det væk, det kan for der. Hvad, er det et hårdt job, eller hvordan er det? Ej, jeg synes, det er meget afslappende. Sådan. Det kan man godt sige. Ja, er det, det virker sådan rigtig hyggeligt her. Det er også, det tror jeg også kunderne, de synes. Hvad siger du, Mikkel? Er det rart? Det er dejligt. Ja. Så det er pengene værd? Helt sikkert. Hey. I rummet ved siden af, og her finder vi Katrine i færd med at lægge ansigtsmaske på Jens. Er det rart, Jens? Jo, det er meget dejligt. Hvad består den her sammenmixen, det her blanding af? Det er faktisk sådan en gammel opskrift, vi har fået fra geniet Søren Brockmann. Han har lige opfundet sin egen ansigtsmaske, og det er sådan noget sådan en gærmasse med citronsaftig. Og det siger Søren, at det skulle være rigtig godt for huden, og alle de kunder, vi har haft, der har prøvet dem, har også været meget tilfredse. Så. Jenny, som er blevet beskyldt for noget værre noget. I er beskyldt for at stjæle en masse bolcher. Er det rigtigt nok? Det er løgn. Det er det. Der er noget med, at I tog 5 eller sådan noget, og så skal I give 200 kroner i bøde, eller? At vi tog 2 bolcher, og så siger de, at vi har taget helt vildt mange og alt muligt lort. Og det har vi ikke, det passer ikke. Og vi har suttet på nogle af dem og sådan noget, og det er også løgn. På ringen med Stisen og Mohammed, og I har beskyldt Janja Laura for at stjæle bolcher, ikke sandt? Beskyldt? Det er sandheden. De siger jo det modsatte, men så er det bare, hvem skal man tro på og sådan noget. Har I nogen vidner? Ja, det har vi. Vi har Heidi og Mohammed og mig, og så alle vores kunder. Hvor mange med Liv? Og Liv, vi vil gerne prøve at se pengekassen her, efter at der er gået sådan et par dage. Hvor mange penge er der egentlig tilbage? Skal vi se? Det ser rimelig godt ud, faktisk. Jeg ved ikke, Sten har nok lidt mere styr på det, måske. Ah! Hvad sagde han? Du er ikke væk! Den vej, Hans! Nej, Gitte, løg lige op, løg lige op, Gitte! Arbejder du i banken? Vi skal have den til Hans Kloppenborg, der er som arbejder i banken. Hvad skete der her? Ja, det var vist et bankrøveri. Ditte Henriksen, du har lige røvet en bank. Ja, det har jeg godt nok. Det gik da meget godt, altså. De så ud, som om det kom helt bag på dem, at det kunne lade sig gøre at få pengene frem. Ja, men jeg havde nok heller ikke lige regnet med, at det havde gjort det, men det skete sgu. Hvor mange penge fik du ud af det her? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad? Susanne Rosenkilde, hun var også lidt med i det. I kan få en kæmpe straf for det her. Hvad fik jeg? Hej, Jesus. YouTube, og Simon, du kommer sammen med Ina, ikke sandt? Jo, det er rigtigt. Hvor lang tid kan du holde dig, inden at du kommer? Cirka 10 timer. 10 timer. Okay, er det hårdt? Det er meget fysisk hårdt. Det er meget med at løbe og sådan noget. Så jeg vil sige, at det er meget fysisk hårdt. Er du tilfreds med hende, hvad hun gør? Det skal jeg lige tænke over. Jeg er utilfreds. Tak. Jeg er inde på kommunen, og Banjo er ved at blive smidt ud, fordi at han larmer for meget herinde. Banjo, hvad laver du herinde? Jeg er ved at søge arbejde. Han er ved at søge arbejde. Men han gør det på nogle meget underlige måder, altså.
Og vi ser Jan König, der fejner. Han giver ikke sit arbejde uden kamp. Nej, han er en rigtig champ. Han vil noget her i livet. Men Basse, han er også en god fighter. Han skal ikke have lov at vinde. Han skal ikke have lov at vinde. Jan, han fighter. Han ligger på gulvet. Det er en rigtig champ fight, det her. Det skal nok blive til noget. Det bliver spændende. Ja, der er en person i vand. Ja, vi flytter ham lige. Ja, Jan König og Basse. Det er spændende, det er spændende. Så står han. Au, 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 au. Det gør ondt. Banken, det vidste jeg ved at blive sådan lidt en sport. Hvor mange fik du der? Jamen, det var Ditte, der sagde det. Så kunne jeg ikke lade være. Jeg ved ikke, jeg har ikke talt dem nu. Jeg tror, det er 500 eller sådan noget. Og er du blevet opdaget, at det var dig? Nej, jeg tror ikke. Vi er nogle stykker, der er ved. Så vi går sammen sådan noget. Vi har oplevet mange bankrøverier i dag. Og ja, ikke nok med, at det kun er Susanne, Ditte og Eva og Esben. Sandelig om Jeppe ikke også har gjort det. Jeppe har snuppet en stak penge, og banken, de er simpelthen, den er tømt fuldstændig. Forrygende dag her i Minibo. Hot news, tak af. Okay.
Lasse Smith! Du følger med, Pernille. Hvad? Den er der nu. Og dit hold er bagud 2-0. Godt, Mads. Kom hvorhen.
Hvad er det, der skal se en skide? Wow! Så klipper han. Slut! Kom nu! Rat, get up! Don't put your arm in front! Get around the side. Der ryger den jo op ad, jo. Jeg er klar. Yes. Hallo? Giver noget pæl i det store? Ja, gør det. Så smider de dynamiske ned. Hvis nu faldt, tror du så ikke også bare, du kunne hænge derinde? Nå ja, vi skulle hænge det derinde. Tænk, skal jeg ikke holde det, men står på den igen? Jeg er lidt stykke heroppe. Jo, Lone. Hvis den knækker, så har jeg dig. Ja, det tror jeg ikke på, den gør. Kanon!